underskud, så står hr. Olof over for samme dilemma. Han bliver inviteret en ældre pige med til en fest, men han afviser, og det resulterer i hans død. Så mit gode råd herfra, det er, man ved aldrig, hvornår det er ens sidste fest, så tag til festen, også selvom det måske ødelægger eller brænder en bro til din gode ven eller kammerat. Og så kan det jo være, at man er så heldig til festen, at man scorer en kæreste, eller måske bare one night stand. Så kan man få endnu mere motion, hvis man lige tager det hen i lanerne og dyrker lidt sex. Og jeg kommer til at læne mig op af et poetisk udtryk, som jeg kender fra engelsk, der hedder: A friendship can last a lifetime. A party is a one-off occasion. Så jeg vil gerne have, at I klapper, hvis I synes, at Preben skal tænke på sin ven og blive hjemme fra festen. Eller I kan klappe, hvis I synes, at Preben skal tage til festen. Hans ven skal nok klare sig. Og tak til Ole for at komme med jeres gode råd. Tak skal I have.